Så er tidspunktet kommet, hvor vi skal til at køre. Uh, jeg er i min Vram, uh, og uh, bussen er ankommet, og den bagagen er læst på. Jeg har lige været ude i mig set, og derfor er jeg kommet lidt sent til bussen. Med alle andre er nok kommet ombord. Uh, men uh, nu skal vi til tage, at tage afsted. Uh, jeg stiger mig ombord, fordi ellers... Uh, så risikerer jeg nok at få skæl ud. <laughs> jeg ja, har de samme. Så jeg må hellere stige om bord, og så kan jeg jo optage, når vi kommer op Så Der er et af ved at. Der er et af dem ved at. Og, og så kan jeg. tjekke næsten. Hvad er det, du vil have? Så. رب العزت پروردگار عالم ہماری ان کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرما لینا یا اللہ یا آہد یا واحد یا موجود یا جبت یا باسد یا کریم یا حی یا قیوم یا رحمان یا رحیم یا بدیغ السماوات والعرض یا ذل جلال والکرام یا حنان یا منان نفحنی منکا بنفحت خیل تغننی بها عمن عم سباکا انتا استفتحو فقد جاءکم الفتح انا فتحنا لکا فتحا نصر من الله وفتح فلاح قريب نصر من الله وفتح قريب اللهم يا غني يا حميد يا مبدي يا مويد يا بدود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد اخفني بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك ربنا هب لنا من ازواجنا وذررياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا رب كريم هم جن نو کی ذمہ داریاں دعاؤں کی Så er vi ankommet til det sted, hvor det er, at vi skal lave intentionen til Umrah. Og øhm og B øh, 200 250 øh, og det er en del af ritualet. Øh, vi, vi, skal, vi, skal, sige en intention, før vi går ind i den øh, skal jeg sige, fase. Uden den, så kan vi ikke starte. Øh, det er en, et område, som ligger uden for manga som øh, før vi træder kører ind i den, så skal vi have gjort det. Har der, du der, der, der noget at tilføje omkring den her, hvor vi er henne og hvad? Ja, to, det spiller. er øh, øh, Røn Ali Moskéen, øh, øh, Ali, og vi er ankommet her nu, øh, og det er mit ret område, hvor vi gør klar øh, til vores intention, øh, hvor vi beder to nærfældere, øh, sorry, der meget masjid for måske, og derefter så skal folk bede, øh, to, der går for intention for Umra. Uh, og så samles vi her, der er en pause på 30 minutter, og så kører vi afsted uh, afsted i Sjøren. Tak skal du have. Ja, øh, nu fik noget, jeg ikke har optaget øh, uh, til måske, da vi er ankommet, der var på vej hen. Man kunne se, den det der, der er rigtig, rigtig smuk måske. Men øh, vi kan jo se en lille smule vejr 18, der hvor det er, at folk er på vej ind. Uh, som jeg også så, der var en masse busser, der holdt. Så. så har jeg lige besluttet mig for at gå bag os, så jeg kan optage folk bagfra. Det, det hold, der går, går foran, det er vores bus det er vores team, som er henholdsvis fra Norge, og så er der mig og dig fra Danmark, og så er der vist en enkelt familie mere, som er fra Danmark. Men de, nej, de er ikke med her. Dig og jeg er vist nok de eneste, der er fra Danmark her. Øhm, men øh, det er vores gruppe, som går foran, som har øh, Hafizab skal sørge for, at forlade, vi får lavet Umrah. Hver bus har hver sin... Øh, paraphrase eller en leder, som skal guide dem igennem og har været vores, der er der som og så er der, et par medhjælper mere med i den her gruppe her. Jeg ved ikke, hvad det er. Øh, Lånen ligger under i hvert fald måske. Der er små butikker eller kontorer, der ligger ind under. Men øh, vi skal den her vej, så jeg må hellere følge med. Ja. så går vi ind i moskéen. Vi har lige lavet vi ved, vi har brug for at lave ud. Den vi havde brug for på toilettet. Så nu træder vi ind i moskéen. Så skal vi lige have skubt af. Субтитры så har vi lige stoppet et øjeblik til en lille pause. Æh, både til at bede og øh, og, Æh, og ikke mindst også for at spise noget. Fordi øh, nu har vi kørt i... Øh, hvad har vi kørt i? To og en halv time? Vi har kørt i en hel to og en halv time. Og... Øh, folk må være sultne tørstige. Og ikke nok med det, så er der også... Vi skal nå at bede, og så inden at... Øh, inden at... Øh, inden at vi... Øh, at tiden løber ud. Så nu, går, nu skal jeg lige ind og lave Udo, og så skal vi ind og bede øh, Namaz. vi har lige stødt nogle udfordringer. Uh, vi kan ikke få lov til at uh, komme ind i Magar. Øhm, fordi der er, de kræver, at man skal, man skal søge tidligere altså, og adgang til at komme i Makar, og man skal søge det via en app. Udover appen, så siger de så her ved kontrollen. Ja, der er kontrol. Og øh, der har lige været en patient ind og tjekke øh, vores øh, visum. رحمان رحیم ابھی ایک چھوٹا سا چیک اپ کرنا ہے انہوں نے تو پھر ہم واپس آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی ایسی بات نہیں ہے یہ عربی جانا ان کا دماغ موٹا ہوتا ہے نا سب چیزیں ہمارے پاس موجود ہے لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا جی یہ وہاں سے چیک اپ کروا گئے Just a slight uh, delay. Uh, we need to just go back a few moments and uh, do a, a simple checkup and then return. The thing is that uh, apparently we had to print out the uh, permits, uh, but this was not possible. Uh, we thought it was enough with the app, but apparently they have uh, always something. Uh, interchangeable going on. But there's no need to worry. Inshallah it's a short, short stop and then we'll be back on our way to Makkah, in yeah. Inshallah. Det, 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 det er kun en 15 10 minutters uh, lille forsinkelse, hvor vi skal have dobbelt-checket vores uh, tilladelse til at komme ind i Makkah. Uh, for mig, uh, det var noget sådan, at uh, um, der skulle have været ud, og sammen med vores visum med logoene hele, og det er uh, det er kun en lille fra Henrik. Så inshallah, vi er snart på vej til, øh, til Makka. Husk, en masse duar. Hvem er at du duar, inshallah? Ja, det er um, 10-15 minutters forsinkelse. Jeg håber, det, er, det ikke bliver ved det. Um, ja, det gider jeg godt se. لبيك اللهم <سؤال> لبيك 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 لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك والملك لا شريك لك شريك لك مسجد نویم, مسجد عائشہ جہاں سے آپ دوسرا اگر عمرہ کرنے کا آپ کا دل ہوگا تو پہلے آپ کو یہاں پر آنا پڑے گا نیت کرنے کے لیے اور پھر یہاں سے نیت کر کے واپس جائیں گے حرم میں اور پھر آپ عمرہ کریں گے انشاءاللہ ہم اپنے ہوتل کے پاس پہنچ گئے ہیں آپ سب سے گزارش ہے اپنا سمان جو سیٹوں کے نیچے اوپر آپ نے نظر رکھنی ہے دیکھنا ہے سامنے حرم ہمارے سامنے حرم بھی آ گیا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اور دوسرے آپ لوگ جو ہیں اپنا سمان آپ نے خود موبائل ٹیلی فون نہیں بھول کیونکہ اگر کسی نے موبائل ٹیلی فون بھول گیا بس میں دو مہینے سے پہلے آپ با... کو نہیں ملے گا وہ تو... کیونکہ یہ جو نا یہ پھر پروسس سے گزرنا پڑتا ہے اس لیے بڑے آرام سے تحمل سے اب اللہ نے ہمیں پہنچا دیا اس لیے اپنی چیزیں دیکھ کے سیٹ پہ سے نیچے سے سارا دیکھ کے آپ نے اور جو اوور ہیڈ جو آپ کے جو بیگیج پڑا ہوا ہے وہ آپ نے لازمی چیک کرنا ہے وہ نہیں بھولنا ان شاء اللہ تعالیٰ so, uh, som hedder uh, Jabal Omar Double Tree by Hilton. Ja, vi skal bo på Hilton. Hilton Double Tree. Ja, Derovre er ja, Marriott. Jeg har boet på Marriott før, men ikke på Hilton før. Så prøver vi også det. Det afspærringer. Det er områder, hvor vi ikke må være. Klokken er 20.01. <trykninger> Og øh, jeg ja, har endelig, det har taget os 10 timer at komme til. Og så har vi ventet i øh, Ja, en halv time på at få nøgler og så videre. Uh, så nu har jeg endelig fået min nøgle. Jeg er den første, der er kommet til værelset. De andre er endnu ikke kommet. Der skal nok også sove herinde. Uh, og de to andre uh, iraker, som vi har boet sammen med i, uh, i Medina, skal nok også være her. Men uh, det er en lille hytte, vi har fået. Uh, nu tager vi lige badværelset først her er badeværelset med brusenis. <trykker> ja. Og så har vi så stået i tjernsøen og skrivebord, sofa og en ekstra opredning til den ekstra gæst, den fjerde. Og herinde har vi så soveværelset, og der er der så to seng der og en ekstra opredning mere her. Og jeg har så taget den seng derovre i hjørnet med fjernsynet ovenpå. Og så vil vi have udsigt i morgen til Marriott og Anjum Hotel. Og så er der også en, et hotel lige overfor, som stikker op i vejret, som jeg ikke lige ved hvad. Nå, no, det, det er en del af hotellet her, tror jeg. Det er Hilton også, vil jeg tro. Men øh, ja, det er udsigten fra vores hotelværelse. bor på 4. sal. Men øh, nu vil jeg lige gå ned igen og hente... Jeg vil lige have noget drik først. Jeg vil gå ned og hente øh, min taske. 01:55 er klokken blevet nu, og nu er vi på vej for at starte vores umre. Øh, vi har fået nogle headsets på, øh, så vores øh, fører han, øh, fortæller os, hvor vi skal hen og hvilken vej vi skal, have, og så, så vi følger med. Øh, han taler til os igen sit headset. الحمد الله أكبر ولله الحمد Taschen mellem de to bjerge, hvor der man skal gå. Og her under den, det grønne lys, der skal vi løbe. Det skal mændene i hvert fald. Kvinderne er ikke forpligtet, men mændene skal løbe under det grønne lys. Ja, det er det område. Så nu jeg skal jeg løbe. Så løber jeg. Når det grønne lys er færdigt, så stopper vi igen, og så går vi normalt gang igen. Så, vi er i gang med runde omgang nummer 5, og øh, mangler 6. og 7. omgang, og så er vi færdige med den del. Klokken er halv seks, og vi er færdige med vores umla, næsten. Vi mangler lige det, det sidste punkt, og det er at få klippet håret, eller trimmet håret, eller barberet håret. Og der er vi på vej hen nu. Det er den sidste ritual, der mangler for, at vi kan afslutte vores umler. Ja, jeg ved ikke, hvor barbererne er, men der er en, der får os vej derhen, så håber vi snart, at vi finder det. Øhm, og vi skal, jeg skal jo sådan set bare have et klippet et par millimeter. Og øh, så der er hov tilbage til de næste par umler, jeg også skal lære, at lave så, øh, at lade. Så dem får jeg lavet de næste par dage, og den sidste dag, så kroner jeg så hovedet. Men øh, det er flot syn her udenfor os bygningen der. Vi har jo også læst Fajal allerede. Der står folk i lange køer. Og jeg skulle se, at der var blevet sat nogle øh, bokser frem. Der var nogen, der var sat nogle bokser frem, og der var nogle tjusbrikker også. Så jeg tror, det er Satghajaliya mad, som bliver delt ud, og folk står i kø for at, at spise det. Og så er der lige en samling duer her. Her vil jeg blive morgen, og gadesælgerne er fremme. Altså her. Det er en oplevelse i for sig selv. Jeg havde aldrig nogensinde i mit liv troet, at jeg ville være i de her omgivelser. Meget, meget overvældende. Vi er på vej tilbage til hotellet nu. Jeg har fået klippet mit hår, og min nummer er hermed fuldført så i morgen og i overmorgen eller i hvert fald en af de kommende dage skal jeg have fuldført to mere en til for min far og en til for min mor så det, det skal nok gå det var ikke så slemt det var slet ikke så slemt som jeg troede det ville være men nu gjorde vi det også midt om natten hvor det ikke var varmt. Så nu vil vi se, hvordan planen bliver for de andre to. Men øh, nu vil jeg også skynde mig tilbage på hotellet, fordi jeg skal tisse rigtig meget.